Har du også prøvet, at din privatøkonomi er blevet ødelagt af dit dyre madforbrug? Nu kan det undgås. Med Madbudget.dk kan du spare hundredvis af kroner hver måned. Når du har lavet et madbudget, kan du nemt holde styr på, hvor mange penge du bruger på mad hver måned. Det er nemt og hurtigt at oprette en profil, og så er det også helt gratis. Du kan blive guidet til billigere madvaner og få tips og inspiration til sunde og billige madplaner. Madbudget.dk kan hjælpe dig til at vælge det rette for dig og din økonomi. Madbudget.dk. Få en overskuelig hverdag.